Aldrig er i særdeleshed et kirketårn blevet så udtømt for svimlen gru og for vågenhed som det gamle kirketårn i Farsø. Min ældste bror har favnet vejrhanen deroppe. Vi andre kunne ikke nå længere end til murhullerne under tagrenden. Her lå vi halvt besvimet og så ham krybe ud i bundløs luft. Et kvarter efter stod Mikkel Thøgersen nede på gaden. Hvad var det så, det var endt med? Jo, Jens Andersen Bæltenak havde hakket og snakket om alverdens ting, og til sidst havde han gunstigt overhørt Mikkel. Mikkel havde svaret som i søvn, men var dog sluppet fra at gøre godt rede for sin lærdom. Et vers af Horats havde han dog skanderet forkert. Og Jens Andersen havde hugget i luften med sin hårde hånd. Sådan! Au! Hold inde, djævel, kæreste kære. Jeg synger. Hold op, lad være, knirk. Au, jeg lover dig, blodhund, at kvæse din hjerne. Nej, jeg er Henrik. Jeg synger så gerne, knirk. Au! Ha! Mit hjerte brister, knirk. Der er mere, end vi tror mellem himmel og jord. Gud, hvor Petersen tror på sin stokdøde farbror, der døde i fjor. Mademoiselle? Monsieur? De vil spise til aften sammen med mig. Jeg gik nærmere til den unge dame. Hun tittede ind under min opslagne frakkekrave. Vi fulgte sad prøvende. Det var på Boulevard de Clichy. Hvor smiler fager den danske kyst og breder favnen når solklar bølge og sommerskyer og skib med lyst står summet ind i hinandens følge og Kronborg luder ved Sjællands port mod hvide skuder hvor lyst hvor stort. Alting forgår. Elsker du mig? Jeg elsker dig.